midtbanefeltet. Santander 1-0 til FC København. Det er simpelthen så smart lavet her. Det er jo ikke fordi, at jeg i starten af min tid her lavede særlig mange assist eller noget. Så at det ligesom begynder at komme nu, det føler jeg på en eller anden måde, at det er en naturlig ting. Men samtidig så er jeg også glad over, at jeg ligesom er begyndt at bidrage offensivt, som alle sammen jo ligesom kendte mig som. Så jeg håber da, at jeg kan blive ved med at lave assist. Jeg vil selvfølgelig hellere lave assist, end jeg ligesom vil score. Jeg føler, at det på en eller anden måde er mit job. Selvfølgelig vil jeg gerne score, men det der med at lave en assist, det betyder stort set det samme for mig, som at score et mål. Så på det punkt, der synes jeg, det er fedt. Det må jeg sige. Peter Ankersen, godt indlæg igen over mod Tutu! Der var den! Den har været undervejs flere gange, og der kom han ind med stor power, Josef Tutu, og 1-0 til FC København. Et godt indlæg, det er... Det er nogle gange, når man ikke, hvad skal man sige, sigter specifikt efter noget, men egentlig bare får det slået ind i boksen. Vi har nogle angriber, som nok skal finde eller søge bolden. Så det er egentlig bare med at ligesom få pumpet dem ind i feltet. Og det er jo en ting, som jeg arbejder med hver dag. Ligesom at de der ting, der de sidder i skabet, og nogle gange så mislykkes de, andre gange så lykkes de, og det er jo en del af det. Delaney ved med det samme, at den skal videre. Jankersen snyder Svend Krone fuldstændig her. Der ligger altså nu 3-4 FCK'ere ind i feltet, og der kommer den 1-0. FC København, Pavlović. Jeg tror, nøgleordene, det er ligesom det der med, at man ligesom tænker over, hvordan rammer du bolden. Hvordan er din standfod, når du slår indlægget? Det er ikke så meget det der med at kigge op, fordi jeg ved, at angriberne nok skal være inde i boksen. Det er mere det der med, at man ligesom, lige inden du slår bolden, så går man lige sådan på et splitsekund ind i hovedet på sig selv og lige tænker, standfoden skal stå sådan der, du skal ramme bolden på den måde. Jeg tror, det er det, der ligesom går igennem hovedet på mig. Og så samtidig med, at man ligesom også på en eller anden måde slår dem med risiko, og det har man jo kunnet se i nogle kampe, hvor de enten havner på tribunen, eller så havner de inde i hovedet på corner. Og det er fordi, jeg slår dem med risiko, og nogle gange så går det galt, og andre gange så lykkes det, og så ser det godt ud. Det kunne også godt være, at jeg skal prøve at arbejde på en ting lige midt imellem, så kan det være, at de sidder der med. Det er jo så det der knækspark, jeg altså prøver at banke ind. Ja, altså, de prøver selvfølgelig at efterligne mig, men jeg ved, det er en svær ting. Jeg har jo trænet meget på det, og det her du også kunne se de sidste par kampe, hvor jeg har været tæt på. Delaney vil rigtig gerne. Jeg har givet ham nogle tips til det, men det er altså ikke så nemt, som det ser ud til.